Velkommen til denne instruktionsvideo i SPS Flow. Før sommerferien indførte Styrelsen for Undervisning og Kvalitet et krav om, at man skal indhente underskrifter for afholdt støtte. Hermed skal eleven have fremsendt en timeseddel over afholdt støtte, som vedkommende skal underskrive. I ser et eksempel på en sådan timeseddel her. I denne video gennemgås denne proces og hvordan I, både manuelt og automatisk, fremsender timesedler og indhenter underskrifter fra eleven. Den manuelle måde giver mening, hvis I for eksempel har en formodning om, at eleven muligvis forlader institutionen inden endt støtteforløb. For manuelt at indhente underskrifter skal I først logge ind i SPS Flow og navigere frem til elevens støtteplan. Dette gøres nemmest gennem menupunktet Elever. Bemærk, at der yderst til højre er blevet tilføjet en kolonne under titlen Elevunderskrift. Her vises status på indhentningsprocessen. Der vises, som her, en gul advarselstrekant, hvis indhentningen ikke er påbegyndt, en gul, tom cirkel, hvis eleven endnu ikke har underskrevet, og et grønt flueben, hvis underskriften er indhentet. For at indhente underskrifter trykker I på de 3 linjer med en nedadgående pil og vælger Indhent elevunderskrifter. I denne boks bekræfter I, hvorefter der genereres en timeseddel, der tilsendes eleven. Når der anmodes som underskrift, vil den primære støtteperson modtage en notifikation og en to-do om, at den indhentes, samt rykkere herfor, hvis eleven ikke får underskrevet. Hver gang I indhenter manglende underskrifter, vil systemet altid indhente underskrifter for alle afholdte timer, også selvom der er indhentet underskrifter for disse. Eleven underskriver dermed præsteret tid indtil videre, hver gang de underskriver. For støttegiver skal I ikke gøre yderligere, udover eventuelt at gøre eleven opmærksom på, at de skal underskrive timesedlen. Superbrugere eller andre med administrativ adgang har dog mulighed for at navigere frem til eksterne beskeder under kommunikation gennem menupunktet Administration. Her har I mulighed for at se den timeseddel og anmodning om underskrift, der netop er blevet sendt. Stadig under administration kan I navigere frem til globale variabler under systemadministration. Klikker I nederst på menupunktet Timesedler og refusion, har I mulighed for at aktivere og justere den automatiske underskriftsindsamling, her kaldet timesseddelindhentningsmodul. Som udgangspunkt er funktionen slået fra, men aktiveres ved at klikke på den grå slider. Nedenfor kan I vælge kun at fremsøge underskrifter via appen, således eleverne ikke modtager en stor mængde digital post på deres e-boks. Nedenfor igen kan I tillade, at der søges refusion for tidsregistreringer, selvom disse endnu ikke er underskrevne. Denne funktion giver mening at aktivere, hvis I for eksempel først indhenter underskrifter i forbindelse med godkendelse af forløbsbeskrivelse, men søger refusionen månedligt. Nedenfor kan I vælge, fra hvilken dato systemet automatisk vil indhente underskrifter. Hvis denne dato ikke aktivt vælges, indhenter systemet også underskrifter fra samtlige tidligere forløb. Nederst i menuen kan I vælge, med hvilken frekvens underskrifterne skal indhentes. I kan vælge hver fredag, hvis I for eksempel ønsker en sikkerhed i, at underskrifterne indhentes løbende. Som støttegiver kan man eventuelt minde eleverne om at underskrive fra møde til møde. I kan også vælge hver måned. Hermed indhentes underskrifter jævnligt, uden at overbebyrde elever og støttegivere. Sidst kan I også vælge blot at indhente underskrifter for hver gang et forløb afsluttes i forbindelse med godkendelsen af forløbsbeskrivelsen. Bemærk, at der altid indhentes underskrifter i forbindelse med dette, uanset om I har valgt en anden løsning.